ikke noget smat, hva'? Tak fordi I kørte på turen. Hvis I kan lide sådan nogle, jeg ved ikke om man skal kalde dem, ASMR-videoer, hvor jeg bare kører i et lækkert, flot område, sådan meget alene, bare med lyd på, ingen snak, så skriv lige i kommentaren. Så kan jeg nemlig hygge mig rigtig meget med at lave det. Så kan vi også se det. Vi ses. Well. Du vil lige vaske.